GOG TV præsenteres i samarbejde med Fynske Bank. Lige nu går det faktisk rigtig fint. Nu er det jo også ved at være 2 uger siden, at jeg blev skadet, men jeg synes egentlig, at det går fint nu, men jeg ved også, at lige om lidt, så bliver det lidt anderledes. Men lige nu, der kan jeg trods alt gå rundt og lave en masse øvelser og forberede låret og benmuskulaturen på en operation, der sker lige om lidt. Så det er dejligt, men jeg ved også, at fra på mandag, når jeg bliver opereret, så lyder det måske lidt anderledes. Og hvordan har du det sådan mentalt? Jamen, overraskende godt, synes jeg, indtil videre. Selvfølgelig er der en masse ting, som går ind i hovedet på en, men jeg tager det egentlig ret let lige nu. Jeg har ikke haft de store besværligheder med den her skade i hovedet endnu. Men jeg ved godt, at det sagtens kan komme. Ja, fordi hvordan har det været at ligesom blive revet ud af et meget spændende forår, der lige var ved at starte? Ej, det er ikke sjovt. Det er selvfølgelig nogle af de ting, som man har kæmpet for i efteråret også, at vi fik det gode udgangspunkt her i GOG, og ligger rigtig godt i tabellen og videre i Europa, og alle de ting, vi gerne vil være med til, er vi med i, og det skal jo ligesom afsluttes her i foråret. Så det er jeg selvfølgelig lidt træt af, at jeg ikke kan hjælpe til på banen og hjælpe drengene, men det er der desværre ikke så meget at gøre ved, og det er jo selvfølgelig en af de negative sider ved det. Og hvor meget tænker du over sådan, der er jo også et OL til sommer, hvor du måske skulle have brugt det her forår på at prøve at kæmpe dig til en plads der. Der er et EM til januar. Altså, hvor meget tænker man også på det landsholdsmæssige? Umiddelbart var jeg jo ikke med til den samling, der var nu her i den her uge, i første omgang. Så jeg har egentlig skubbet det lidt væk i den omgang. Men det er klart, at jeg gerne ville have prøvet at kæmpe og arbejde benhårdt på at få en af de 14 pladser til sommer. Men det er svært at gå og tænke over nu, fordi det kan man ikke gøre noget ved alligevel. Så hvad nu, hvis jeg ikke havde været skadet og sådan noget, det tror jeg ikke hjælper mig så meget i de her tider alligevel. Hvordan forbereder man sig på sådan en operation på mandag? Hvad går din tid med op til sådan en dag? Ja, jamen, det ved jeg ikke, fordi det er først på mandag, men indtil videre de her uger i hvert fald gået med at forberede min muskulatur i benet så godt som muligt på det, sådan så jeg ikke svinder for meget ind bagefter. Og så har Mads og ADG her, de har jo været gode til at hjælpe mig med og forberede mig lidt i hovedet på, hvad der egentlig kommer til at ske efterfølgende også. Så det er min første operation, sådan forholdsvis store operation, eller hvad man kan kalde det. Så det er selvfølgelig lidt specielt, men jeg har egentlig bare gået og lyttet lidt til de erfaringer, jeg har gjort blandt mine venner, men også her ved fysen og sådan forberedt kroppen mest muligt på det. Og du har haft en knæskade før, dog uden at du skulle opereres. Hvad er det så, når du sådan ser frem på næste tid? Forbereder du dig på, hvordan det bliver? Ja, det er klart, at jeg ved jo godt lidt, hvad jeg går i møde, altså sammenlignet med den skade, jeg havde i 15. Det er en lang periode med mange kedelige øvelser og lang genoptræning. Så jeg ved godt lidt, hvad jeg skal igennem. Det er den her operation, der er en anden faktor, som jeg ikke kender. Men jeg ved jo godt, hvad det kræver for at komme tilbage, og jeg ved godt, at man skal arbejde benhårdt på det. Så det bliver en lang, sej kamp, som jeg skal til igen. Men jeg kan jo drage nogle erfaringer fra dengang, og tage det gode med videre, og så lære de ting, som måske var hårdere. Jeg tror også, det er lidt derfor, at jeg måske render rundt med lidt bedre humør på nu, end jeg egentlig gjorde dengang. Men jeg ved også, at det kan sagtens fejle alligevel, og jeg kan sagtens komme ned i en kælder et eller andet sted med i hovedet, og så se sort på alting lige pludselig. Men indtil videre, så synes jeg, at jeg har brugt de erfaringer godt indtil videre allerede. Hvordan holder man det gode humør? Indtil videre er det nemt med familien derhjemme. De to børn tænker jo ikke så meget på, hvad der er sket. Lidt sjov med den store, der render rundt og ved godt, at far har slået knæet, men man tænker heller ikke så meget over det jo. Så det er nemt at få et smil på med de to, og konen også, at de tænker ikke så meget altså, på det. Så det er egentlig rart at komme lidt væk fra håndbolden på en eller anden måde, i stedet for at man hele tiden blev ved med at tænke på det, der man ikke kunne gøre, eller komme ned i hallen og se de andre træner bare sidde og savne det allerede. Det er de trælse ting at se på, hvor når man så kommer hjem til de glade børn og konen, der støtter i alt, så hjælper det en del. I faldet godt til i Billinge. Du er jo fra Sønderjylland, spiller i Tyskland, flytter til Fyn og køber hus i Billinge, da du starter i GOG. Er I faldet godt til?
Så vi faldt rigtig godt til i den omgangskreds, der er derude, og vi er så heldige at finde et nabolag, hvor der faktisk er mange, der er i samme sted i livet, som vi er, med børn, og ikke så meget ældre eller yngre, end vi er. Så vi har fået nogle gode naboer og et godt miljø derude, hvor vi faktisk snakker rigtig godt med dem alle sammen. Så vi faldt rigtig godt til derude, ja. Og i GOG, nu er det jo blevet til en forrygende første sæson indtil det her uheld så sker. Synes du også, du har faldet godt til i klubben? Ja, det synes jeg. Det har været nemt at komme ind på holdet, og de her unge drenge, som gerne vil knokle benhårdt for at nå de fælles mål, vi har. Det har været dejligt at komme ind og nyde den her agerighed, som alle har. Og også at jeg kunne komme ind og bidrage med lidt erfaring og dele lidt ud af de ting, jeg har lært igennem de år, jeg har haft i Tyskland også. Så det har været en fin sæson indtil, ja, hvad kan man sige, slut februar. Men det er... Jeg håber, at drengene gør arbejdet færdigt til sommer, så vi trods alt kan få lov til at fejre lidt mere end den ene guldmedalje, vi fejrede i efteråret.